En melodi af Valdemar Rørdam. Jeg er en fremmed. Jeg er en vandrer. Kun på heden. Kun på heden og i natten fandt jeg fred. Den sorte stormvind og jeg og jorden. Jeg og jorden sang derved. Jeg er en vejvild. Jeg er en sorgfuld. Kun i fagntaget. I dit fauntag fandt jeg trøst, lysøjne lyste som lys fra Hjemland, og jeg og hjertet, jeg og hjertet i dit bryst.